Fordi du bor faktisk alene, og så kommer hjemmeplejen. De har faktisk fundet dig flere gange, hvor du har været bevidstløs. Du får ikke rigtig spist, når du skal spise. Jeg kan godt lide at arbejde med de mennesker, som på grund af deres sygdom har en anden adfærd, der gør, at de udskiller os for os andre. Også selvom de skælder os ud, kalder os grimme ting. Det er også en del af at kan rumme de ting i hverdagen, og ikke tage dem på og føle sig, at det er personligt ment. Det synes jeg er spændende. At det ikke kun er mennesker, der er søde og rare, det er også dejligt. Men også nogle, hvor man får en anden form for modspil. Udøve god pleje og omsorg er jo et samspil af mange forskellige ting. Blandt andet, at man som team har et godt samarbejde, at man også har et godt fællesskab og kan gøre ting både på afdelingen med beboerne og også særdeleshed uden for afdelingen. Jeg synes ikke, det er svært at pleje andre mennesker. Jeg synes ikke, det er svært at give dem omsorg. Er det Ronas fødselsdag? Hurra, hurra, hurra! Nu skal du ud og arbejde, ja. Men vi ses jo i morgen. For mig er det en succes, når jeg ser folk, de kommer ind, som eksempelvis er afkræftet, bare har lyst til at ligge i sengen, vil ikke noget, og få dem til at føle, at de har indhold i livet, få dem til at være glade, få dem til at smile, få dem til at stå ud af sengen hver morgen. Det synes jeg er godt. Det giver os meget andre indhold og gør, at mit arbejde er dejligt at stå op til hver dag. At jeg føler, at jeg kan gøre en forskel. Hvis du lige kan lægge dig op i sengen, så får jeg lige finde tingene frem. Kommer der en lille prik, Ronald? Det er vigtigt i den del af arbejdet, der har med pleje og omsorg at gøre, er, at man udstråler, at man har tiden til at være sammen med andre mennesker. Har du fået morgenmad? Ja, jeg har fået det. Ja, du er ud med... Du er glad for søde sager. Du har lagt ud med en risifrutti. Det ser fint ud. Jeg har aldrig prøvet det her før. Min styrke er, at jeg er rolig. Jeg er tålmodig. Når jeg er sammen med borgerne, så er jeg nærværende. Jeg er lyttende. Jeg er god til at skifte kåben alt efter, jamen, hvem er det, jeg er inde og hjælpe? Hvem er det, jeg plejer? Og det synes jeg er vigtigt, at man kan gøre det, for at kunne give en god omsorg. Du er frygtelig kilden under tæerne. Ja. Når jeg oplever, at jeg har haft en god dag, det giver mig et lille kick. Jeg får gejsten. Jeg får lysten frem til at gøre endnu mere. Jeg får lysten til at blive i mit fag. Det er det, der er med til at give mig lysten til at stoppe hver dag og gå på arbejde.